Jeg hedder Jill, og jeg er medlem af Dansk Mountainbike Klub. Jeg startede med at køre mountainbike for lige knap 3 år siden. Når vi når den her årstid, hvor det hele begynder at springe ud og blive grønt og lækkert, der kan det være helt magisk at stå rigtig tidligt op og køre herud og finde det her yndlingsspot ude i skoven. Høre piperne, der vågner, og kigge ud over skovsøen og se solen stå op, så man ligesom bare klar til dagen, der kommer. Jeg ved jo godt, når jeg kører hjem fra skoven med S-toget med min cykel, at den indimellem er til den meget beskidte side. Så det er simpelthen så rart at opleve, at folk faktisk giver noget plads til, at man kan få den her møgbeskidte cykel med. Der skal jo være plads til os alle sammen. Så hvis man bare udviser noget rummelighed, og alle gør det, så bliver det en rar oplevelse for alle at køre med toget.